Hvordan kom du til 8. klasse uden at kunne læse? Fordi jeg snød. Har vi tæt talk her? Woo! Ja, du fik ikke stress med frisøren, min bror. Ja, jeg har haft faktisk et øjeblik her forleden, hvor jeg var det tætteste på at dø i mit liv. Hvorfor? The African incident. Why you did that, huh? Velkommen til. I dag har vi nogle gæster inde, som alle sammen lever af noget, fordi de ikke kunne lade være. Hvad sker der? Hvad laver du? Jeg har lige et water wellness. Men nu har vi en nem idé, ikke? Det er bare ind og skifte lort. Barbershoppen, det er, hvor man sænker skulderen, fortæller røverhistorier og prøver at holde det ægte. Fuck, den er god! Du har den brugt, Anders Hager! Yes, lad os køre. Kan du nævne noget konkret, sådan en failure, du har lært af, som du kunne tage med videre? Det var nok, at jeg lærte forholdsvis sent at læse og skrive. Selvom jeg følte, at jeg tænkte, at jeg skal ikke bruge det til en skid. Jeg skal være professionel fodboldspiller. Men så, hvor sent snakker du? Hvad siger du? Hvor sent snakker 8. klasse. Okay. Det er meget sent. Ja, det er meget sent. Og så, hvordan kom du til 8. klasse, uden at kunne læse? Fordi jeg snød. Altså, jeg siger til dig nu, hvis de begynder med at lave noget som helst sjovt, jeg slår til. Jeg er en stolt person. Jeg skulle læse en bog for 0. klasse, så spørger han. Det er en læse let bog. Jeg svarer på Gud, jeg kan ikke læse det. Så jeg er nødt til at opdage historien. Og det ender så med, at få skæld ud, fordi det var for uhyggeligt, den der historie, jeg laver. Jeg sagde til mig selv. Det var bare okay, det indre trauma, du snakker om. Det var trauma for livet. Jeg sagde til mig selv, okay, fortæller du en bombs, nu kommer du kraftedeme i gang. Og så lagde jeg mig flot ned og sagde til min lærer, jeg kan ikke læse. Jeg kan ikke skrive. Jeg skal have hjælp. Du går igennem diktater og prøver. Men jeg snød. Hvordan snød? Jeg kiggede ved siden af, eller jeg prøvede at huske nogle af hvad kan man sige, ordene, som jeg har regnet med ville komme på igen. Så tænkte jeg, okay, det var det der. Eller så nogle gange så har jeg skrevet på papir, okay, det er de her ord, som jeg synes var sværest at huske. Og der var det der niveau 1, 2, 3, 4. Og det var konkurrence i forhold til drengene, dengang vi gik i klasse. Jeg skulle altid ligge på 4 eller 3. Du må ikke ligge ned på 1 eller 2, så er du blandt taberne. Så jeg snød jo, for at jeg kunne ligge op sammen med de gode. Og det var faktisk der, hvor jeg begyndte med at være træner. Sådan, jo længere tid har jeg været træner, så begyndte jeg så med at sige, okay, nu er du nødt til at tage lidt sammen. Min mor har sagt hver dag til mig, læs en halv time til en time. Hver eneste dag sagde jeg, okay, bogen var foran mig, eller den i. Så sad jeg bare der en halv time, og så snart der en halv time var gået, så gik jeg ud og spille fodbold. Og så, som jeg siger, jeg smager den på den hårde måde. Ja. Så jeg endte med at gå en klasse om. Så det var i 9. klasse. Da jeg gik i 9. klasse, der sagde jeg til dem, men jeg havde så også problemer der. Men så sagde jeg, om jeg så skal gå en klasse om, så gør jeg det. Så gik jeg så en klasse om, og så er det så der, det hele sådan startede fra scratch. Det krævede, at du skulle slutte i stolthed. Ja, jeg var nødt til det. Ja. Altså, det var min egen skyld i forhold til ikke at følge med, og jeg pjattede rundt, og Klar. Ikke være der, og så videre. Klar. Ja, du fik ikke stress med frisøren, min bror. Ja, lige præcis. Okay. Jeg bliver ikke betalt for det. Nå, det er nemt. Kom ikke det. Det er noget, der dumt. Det jeg tænker på, det er, at det ser godt ud på kameraet. Ah, nej, glem kameraet. Okay. Bare lige husk linje, det er vigtigst. Det er mig, alle frisører, hver gang jeg skal klippe. Kilo, sådan er... Han har styr på det. Der er rigtig mange sådan, for de forskellige områder, som gerne vil professionelle fodboldspillere, så vågner de op en dag, det er for sent, de kan ikke nå drømmen, eller bliver skadet, whatever, og så går man på gaden og laver alt muligt ballade, ikke? Altså, hvornår fandt du ud af, at du ikke skulle leve af at spille fodbold, men ligesom du ved, tænke fodbold? Jamen, jeg tror altid, at jeg har haft det i mig, uden jeg selv vidste det. Det var egentlig min egen træner, som fortalte mig, jeg tror, du vil være rigtig dygtig til det her. Fordi du er sådan en, der er meget organisatorisk og sætter folk op og snakker med folk. Og så kunne du godt tænke dig at prøve det her? Og så prøvede jeg det, og så, det var sgu egentlig meget. Jeg følte, jeg gjorde en forskel, og jeg kunne hjælpe nogen, der var yngre end mig selv. Og så fik jeg sådan en fornemmelse af, at jeg faktisk gjorde gavn, og jeg gjorde noget rigtigt, og ikke kun for mig selv. Og så tror jeg, jo ældre man blev, så havde jeg en fornemmelse, at hvis jeg skal leve af det her nu er jeg 18 år,
Jeg spiller ikke på et allerhøjeste niveau. Jeg var ikke engang tæt på det. Og her kan jeg allerede se som 16-17-årig træne nogle spillere, som spillede på det højeste niveau, de kunne spille på, som U13 dengang, Lille Puttmester hed det. Og der tænkte jeg, hvis jeg kan gøre det der som 17-årig, og jeg lige er startet, og jeg er så grøn, som jeg er, hvad kan jeg så gøre om 5-10 år? Så jeg havde fornemmelsen af, at hvis jeg skulle leve af fodbold og stadigvæk lave det, som jeg elsker, allermest, det er klart, drømmen var at blive fodboldspiller, men det næstbedste til at være træner. Da jeg så kunne se, at det var realistisk, så gik jeg egentlig all in på det. Fordi jeg synes, det gav mig nogle andre værdier og ting. Altså, det er lidt mere ledelse og læse mennesker. Det har altid været god til selv fra en ung alder. Læse det mennesker, ikke bøger. Du engang skulle lave TED-talk. Ja. Seriøst? Har vi TED-talk her? Woo! Jeg kører Momen op. Sådan TED-talk. Sådan TED-talk. Så, jeg har aldrig nævnt det her andre sammenhæng. Men hvad jeg skal lige tage mit jakkesæt på næste gang, der prøver at strænge. Der er ikke noget. Man bliver betalt af noget, så. Kommer der noget spons her? Hvad man bliver betalt af noget? Men det synes jeg var så fucking gangster, fordi det handlede i virkeligheden om noget meget sårbart omkring det. Det handlede jo om, at du lavede parkour for at gå imod din frygt og så videre. I virkeligheden så er du, selvom du er på, man kan finde dig på skyskraber i Dubai og så videre, så vokset op med her højdeskræk og kunne ikke engang gå få meter op af en bygning, før du fik det dårligt. Hvordan var det at snakke om det, og generelt bare blive sat i en situation, hvor i at du ikke generelt er mediepersoner og så videre, men lige pludselig står og holde en tæt talk? Altså sådan, jeg kan godt blive ubehagelig, bare hvis jeg sådan skulle tale foran mere end to personer. Jeg er hele tiden bange for at sige et eller andet forkert. Jeg kan mærke, at jeg er hele tiden bange for at træde nogen over tæerne. Også den indre perker, der er i, du ved der. Der er også en indre perker i mig, og der er nok noget med, at jeg har opført mig lidt forkert, eller trådt nogen over tæerne, uden at det har været min hensigt tidligere. Men jeg tror, for mig har det været vigtigt, fordi jeg har jo kendt mig selv, siden jeg var barn. Og da jeg var barn, så var jeg ikke den mest selvsikre og det mest talentfulde håb på holdet, eller hvad man skal kalde det. Og har været dårlig til ting, og har oplevet mig selv være dårlig til ting. Og så er der sådan blevet klædt nogle ting på, men i sidste ende, så har jeg oplevet den udvikling fra at være lille Momen i Brabrand, som du kendte, som basically bare var endnu en, til ham, som alle praiser nu, men for mig er jeg jo stadig den samme person. Jeg ser verden ud af de samme øjne og hører de ordene gennem de samme ører. Der er bare nogle andre ting, der er klædt på de her. Så det var vigtigt for mig at snakke om det til TED-talken, eller snakke om det her, eller snakke om det til fjernsynet, fordi jeg vil gerne have folk til at forstå, at jeg er ikke født modig. Jeg er ikke født, at jeg tør ikke komme ud fra bygninger fra dag 1. Det er noget, jeg har skulle arbejde mig selv op til. Det er noget, jeg har skulle træne mig selv op til. Og det kan man også. Altså, hvis du er bange for et eller andet, så behøver du ikke lytte til den der mavefornemmelse, bare fordi den er dårlig. Du kan sagtens arbejde dig selv op til at gøre lige præcis, hvad du har lyst til. Fordi, og det er altså meget af det, som vi også har snakket om, at folk er bange for at være dårlige. Mm. Hvis man er dårlig her, så dør man jo. Er vi enige? Ja, okay. Men du bliver... Du lagde et klip ud af forløben, hvor du var... Det var derhenne af. Ja, jeg har haft faktisk et øjeblik her forløben, hvor jeg var det tætteste på at dø i mit liv. Og det var bare... Jeg flyttede hånden i sidste øjeblik, men det var også på en eller anden måde... Men du havde den med dine fingre? Altså sådan op ad væggen holder du dig op? Jeg skulle hoppe over et gelænder. Fire etager ned. Beton nederst. Hvor jeg sådan rammer med skulderen på en væg, så jeg sådan mister balancen lidt udad. Så lander lidt bagover, så jeg er ved at falde bagover de fire etager der. Og når sådan lige at gribe dem. Ja. På lov af. Det er fire etage. Altså fjerde sal. Ja. Hey, siger du lige direkte. Jo! Ja. Synes. Nej, men det var... Bro, jeg fik nøjeren på det. Hvorfor? The African incident. Why you do that, da? Huh? You don't like? Lige you don't præcis. Like life? Yes. Ej, men det er også primært en hvidmands sport, for at være helt ærlig. Altså. Det forstår jeg godt. Vi lærer sygmandshøj. Hold stop. Ja, men for det meste så er det meget sikkert. Og det var også et eksempel på, at fordi jeg har trænet så meget, og fordi at, altså, det var egentlig gået efter planen. Altså hvis det gik galt, hvis jeg ramte et eller andet, hvis jeg ikke fik nok et eller andet, så ville jeg stadig kunne gribe den. Eller jeg ville stadig være forberedt nok til at redde et eller andet. Så på en eller anden måde var der også en blåstemling af, at jeg godt kan finde ud af at redde det. Men parkour er ikke så farligt, som man tror, det er. Det ser meget farligt ud, men der er så latterligt meget træning op til og forberedelse, der gør, at når sådan noget sker, så er vi klar. Så jeg kan sagtens forstå, at man ser det udefra. Alle har prøvet at falde på asfalt, at man tænker, at det er farligt. Men i virkeligheden, så er det bare rigtig meget træning, rigtig meget forberedelse, så kan du gøre det umuligt. Det vigtigste, du kan lære i parkour, det er, at du kan hoppe ind i en mur i fuld sprint og stadig overleve. Det er det vigtigste, du kan lære, fordi så kan du gå for næsten alting
og stadig finde ud af at håndtere det, hvis det går galt. Hvorfor fanden lærer man ikke folk det om livet? Derfor har jeg tænkt, fuck! Og så giver han mig bare plads med, hey, hvad er det, nå, men det er fordi folk ikke tør at snakke om det. Ja, egentlig. Hvad er det, vi mangler at snakke om lige nu? Jamen bare det, du siger, at man lagde parkour, at man kan hoppe ind i en væg, og så, skal man, og så overlever man nok alligevel. Altså, og så tør man mere og mere. Det er jo hele tiden den ting, som jeg synes, at hvis man er forsigtig, hvis man er for forsigtig, så tør man egentlig ikke at leve. Det er din failure, du lærer noget af. 100. Det er sgu ikke alle dine succesoplevelser. Ja. Det er failure, hvor du bliver stærkest, og hvor du egentlig får fornemmelsen af, giver I op, eller fortsætter?